Hej alle sammen. Jeg hedder Leon, og det her det er min første video med Black Ops 2. Så I kan godt se. Det må I så lave med, okay? Vi skal spille bare noget almindeligt. Jeg ved ikke hvor god jeg er. Nej, det er faktisk så blødt. Men det finder jeg ud af, hvor god jeg er blevet. Så I kan se det hele. Men og lyset er heller ikke så godt. Men så var I kan leve med. Vi prøver. Hvor er alle fjenderne henne? Der er bare cirkler. Er det mystisk? Ja. Getting good, guys. Get good. Go. What the fuck? Så er det der holder. Prøv 60. Lad os se, hvor den granat rører hen. Nej. Fuck. Det kan godt være lidt noob, men det er fordi jeg kan spille lang tid. Shit, fik chok der. Det her bliver min første video. Hvis I synes jeg er noob, så er det fint. Jeg synes jeg selv lidt, jeg er. Det er fordi jeg bruger maskingevær. Jeg har faktisk mistet sniper. Så min yndlingsvåben, rigtigt. Men så vil jeg gerne have XP og alt muligt, så jeg bruger lige maskingevær og sådan. Og det er fordi jeg ikke spiller det så lang tid. Der bruger jeg det også. Fuck shit. What the? Prøv lige der kæde der, mand. Jeg har ikke okay kæde. Ah, shit. Nå guys, jeg har faktisk guld til 2 med sniper faktisk. Jeg vil også prøve, hvis jeg kan skaffe mig noget til at filme på PlayStation, så jeg bedre kan se det. Det var lyst, er det ikke? Måske kan jeg gøre noget en anden gang og filme. Men det var lige min video her, og
Vi ses måske i morgen. Der er måske en video i morgen også. Men vi ses, guys.